Vi har valgt at lave et mindmap over dansk, hvilket vi har kaldt Dansk et humanistisk fag, hvorved vi har lavet 3 underemner: det litterære, det mediemæssige og det sproglige, og en sidegren om det hermeneutiske spiral. Vi har så delt det op i underemner under hvert emne. Du kan se ligesom det sproglige, det mediemæssige og det litterære, hvor vi så har skrevet analysemetoder til hvert emne. Alle de andre underemner her er bygget op på selve den hermeneutiske spiral, som er en hermeneutisk metode. Så derfor er den også meget vigtig, og den bygger op på, at folk har en forståelse for en tekst, og derefter laver de en fortolkning af den, hvorefter de får en bedre forståelse af den igen. Og så fortsætter den i en eventuelt uendelig spiral, hvor man får en bedre forståelse for den, hver gang man fortolker den.